Jeg hedder Lars Peter Jensen, og jeg er frugtavler på Fejlø. Den største frugtavler på Fejlø. Fejlø ligger lige nord for Lolland i noget, vi kalder Smålandsfarvandet. Man sejler fra Kragenæs, og det tager cirka 15 minutter at sejle. Og hvor lang tid tager det at sejle til Nyhavn? Under normale omstændigheder tager det 2 døgn, men vi er jo selvfølgelig underlagt lidt vejr. Altså, hvis det er meget hårdt vejr, så bliver vi nødt til at lægge op. Men normalt så sejler vi torsdag morgen, og så lander vi i Nyhavn lørdag morgen. Der er stop i Kalvehave, lidt på syd Sjælland. Så lander vi altid Dragør om aftenen, og så næste morgen sejler vi så i Nyhavn. Så 2 døgn faktisk. Altså, det var en gammel tradition, der var fra 1920'erne, og det hænger sig op til efter 2. verdenskrig. Men den nye omgang her skulle starte i 1930'erne, så det er 21. år, vi sejler i gang. Og hvornår startede samarbejdet med Irma? Altså, samarbejdet startede sådan set tilbage der i 93, da vi sejlede første gang. Men det blev faktisk rigtig alvorligt samarbejde med Irma i 2003. Det er de kun fejlforbudet i hjemmebutikkerne, så forbrugerne kunne få vidst, at det er de fejlforbudet. Fejløs klima, kan man godt sige, det er sådan en slags smørhul. Fejlø er omgrænset af hav hele vejen rundt. Det gør et, at vi ikke har nattefrost i blomstringsperioden, altså nattefrost i blomstringsperioden. En anden ting er, at vi har flere solskabstimer i landskabstimer, cirka 200 timer mere i landskabstimer. Og så samt, at når solen skinner på Fejø, så skinner den faktisk lidt mere end resten af landet, fordi at havet reflekterer sollyset. Så hvis du måler solintensiteten, så er den højere på Fejø, end den er f.eks. på Sjælland. Og så den sidste ting, det er, at der er nogle dygtige frugtavler, og vi har noget god jord til at dyrke frugt. Vi har det, vi kalder 12 hovedæblesorter, men alt i alt har vi ca. 16 sorter æbler. Af pære, der har vi 6 sorter, og af blommer har vi 14 sorter. Hvad er det værste, der kan ske for en frugtavler? Jamen det er jo, det er, når man arbejder med naturen, at der kommer et vejrfænomen, som vi kalder havl, altså simpelthen havlby. Hvis frugten sidder på træerne, og man får en rigtig havlby, så kan det simpelthen ødelægge frugten fuldstændig. Der vil simpelthen prikke huller i frugten, så de løser, og så begynder den at rådne på træerne. Så det vi har gjort, det er, at vi har spredt plantagerne lidt rundt omkring på Fejø, for hvis jeg får havlbyer det ene sted, så kan vi da heldigvis ikke komme i nogle af de andre plantager. Så havlbyer, det vil jeg sige, det er det værste. Jeg tror, det bliver et fantastisk æbleår. Du ved selv, vi har haft en god, lang, varm sommer med masser af solskin. Og solskin samt nedbør på de rigtige tidspunkter, det gør, at frugten bliver rigtig saftig, og der kommer masser af sukker og syre i, så den virkelig kommer til at smage. Jeg regner med, at det bliver et super godt. Sidste år var et elendigt blommeår. Blommerne smagte ikke ret meget, og vi havde ikke ret meget blommer. Altså, det var et dårligt blommeår sidste år. I år har vi gode høsterblommer, og de smager fantastisk. Så det bliver også et godt blommeår. Og hvilken kan du bedst lide af alle de sorter, du nu har? Helt langt, så er det faktisk den, der hedder Rubens, der er min favorit æble. Det er godt æble. For første krop.